Det er en fiktiv person, du faldt altså for mit trækspørgsmål. Ja, jo, det synes jeg ikke er ret dumt. Jeg ved ikke, hvor højt han er, men han var ret højt oppe i samfundet. Okay, det er vildt interessant. Der var et lille hit for manden, for det er en handel. Okay, jo man, jeg rapper tekster højt op i samfundet, så det var en diktator eller en eller anden slags statsminister. Nej, er du sindssyg, men du vil sikkert vise ham foragt. Fordi den her person, vi snakker om i dag, han har rimelig meget magt. Og så vil jeg også gerne bare lige komme ind og sige, der er sikkert mange, som der undrer sig over det. Ja, det er en, der var rimelig liderlig. Okay, fuck. Jeg skulle ellers til at gøre sådan her som Elon Musk. Now what the fuck? Jo, lad mig lige ligge rim. Prøv lige at sige, der er noget mere end en del af en person, der er liderlig. Ja, han var liderlig, ville have kvinder og lidt mere. Og han er død, han lever ikke mere. Ja, jo, han gjorde folk ret sure, da han levede, men han er stadigvæk sådan en slags kulturel figur. Okay, det er sgu godt, G. Kan vi få noget, en frisyr eller en tøjstil? Okay. Jeg har noget, som der måske kan gøre gavn. Der findes stadig et firma, som der har hans navn. Og jeg kan også sige lige med det samme, det er ikke nogen svane, men en, der kan brække en arm. Det er sgu pinligt. Er det virkelig Mads McKinney? Nej, det er ikke ham. Bro, hvis jeg var Justin Bieber, så kunne du virkelig godt lide mig. Jo man, du er sgu en pæn mand. Så hvis du var Justin Bieber, så var jeg sgu et Sharon. Nå, fuck det. Jo, han synes selv, han er overdrevet bangeren. Hvad tænker du, hvis jeg siger morgenbolledamer? En gris. Okay, jeg er Simon Spies. Jamen, så synes jeg simpelthen, at vi kommer hen mod den sidste ting, vi gerne vil lave her, mand. Vi har bare været mega taknemmelige for, at vi må stå og underholde jer. Vi har en enkelt freestyle rap tilbage. Ja, tak skal I have. Vi har en enkelt freestyle rap tilbage. Og den her leg, det må vi simpelthen bare gerne sige tak til en masse ting. Så en masse ting, I er taknemmelige for. Og det må gerne lige være skinnet for venner og solskin. Fordi det er tit, vi får. Så hvis I har nogle lidt ukonventionelle ting, I er taknemmelige for, så løber jeg lige en lille runde, og så visker I mit øre, og så siger jeg for, så siger jeg mikrofonen, og så laver jeg den sidste rap med alle freestyle-rapperne som en tak for i aften. Fordi mine damer og herrer, det har simpelthen bare været en kæmpe fornøjelse. Hvad er I taknemmelige for freestyle? Din forældres skilsmisse. Okay. Nossesved. Hendes vibrator, rødhåret. Hendes rødhårede vibrator. Fuck det, mand. Er der noget til... Fuck politiet er vi taknemmelige for. Ikke tag min mikrofon. Ja, du må sige noget til mig. Din swingerkæreste. Det er kæft nogle frisindede mennesker, vi har her. Det er dejligt. Hinanden. Er der andre ting, vi er taknemmelige for lige her omkring? For at vågne hver morgen. Tamponer, vi er taknemmelige for tamponer. Din homies, hunde. Folk, der ikke kan lide rap, det er vi taknemmelige for. iPhone 4, vi har selv... Sig det til mig. Hvad er du taknemmelig for? Freestyle brother. Freestyle, thank you. Alright, vi har fået en masse ting, vi er taknemmelige for, Nemoland, og vi er bare mega taknemmelige for, at vi får lov at være her. Så I ikke sidder bare og laver aftens største applaus. Det her, det er den sidste freestyle rap, vi leverer. Vi hedder On The Spot. Let's go. Yo, homie, jeg skulle da ret heldig. Få lov til at starte med at snakke om at være taknemmelig. Og jeg skulle da den vildeste rapper. Jeg hørte, der var en hernede, der var taknemmelig for en rødhåret vibrator. Jeg følte mig en lille smule ramt, men lad mig sige det. Ærligt talt, det må sgu da bare være det vildeste. Og det er ikke lige form for at være super dum. Jeg er bare taknemmelig for den stemning i publikum. Fuck, hvor er I fed. Og flam, hvor du bare smuk, når du står lige dernede. Yeah, og det her, det er ikke en syg ting. Hun kan det rødhårede vibrator. Homie, forstå en hentydning. Jo, jeg dropper lige en fucking tone. Og jeg er taknemmelig for den her fucking kongekrone. Og jeg tjek det, det skulle ikke for at være et unikum. Men jeg er allermest taknemmelig for Nemo, altså publikum. Yeah, og det er sgu ikke det værste. Og have en rigtig fucking lækker fucking svinger kæreste. Så lige nu, synes jeg, at vi dreng og pige skulle starte en svingerklub. Ja, det er sgu da fest. Hvad så, Nemoland, har vi en vibrerende fest? Ja, jo, det er ret så fedt. Der har været nogle klappe venner, så der kan godt blive lidt klap dernede. Og vi gør slet ikke forskel.
selv. Men når vi står på Nemoland, føles det som et jordskælv. Jeg kan lide alle mennesker, og det er ikke for at være brødflow, men altså, jeg er bare ikke altid så taknemmelig for rødhåret. Yo, jeg holder det aldrig på replay, men jeg er mega taknemmelig for Will Hood, vores DJ. Og jeg er aldrig nogensinde på barbund. Jeg er taknemmelig for at være drukket stiv af Kasper Gravlund. Jeg er taknemmelig for, at vi alle sammen freestyle rappede. Og jeg er taknemmelig for, at vi lagde flowet lige i skabet. Jeg er taknemmelig for dem i publikum, der var mega flabet. Både jer foran og dem, der larmer om med bagved. Vi er for on the spot. Og jeg giver den fucking op for vores smukke maskot. Hey yo, og du synes, jeg er for cool på takten. Undskyld mit niveau med vores maskot har drukket mig fucking fuld i aften. Du skal lige være med på den her vinkel igen. Vi tager taknemmelig for Majas kæreste. Få det single igen. Yo, kæmpe. Hun er sgu da single igen. Og lillebror, han er klar på et lille dating date. Hey, dig der med solbrillerne. Brother dernede. Hvad var det, du sagde? Hvad var det, du sagde? Fuck politiet! Ja, man. Jo, man, det er ret blot. Jo, man, jo. A-cap 13-12. Fuck det. Jo, det er sgu da ægte hårdt, at du lige råbte 13-12 på Nemo, og jeg skulle taknemmelig for. Jo, fuck det, man. Hvad så, Nemoland, er vi taknemmelig for en sommerdag? Så har vi kraften. Hold kæft, hvor er jeg taknemmelig for så mange her en lørdag aften. Ja, sådan en fucking dejlig lørdag aften. Både jer nede på gulvet og også jer oppe på balkonrækken. Jeg er taknemmelig for, det er interessant, og vi kunne forstå, når jeg laver show på den her scene kan. Både veteran og debutant, og for at I går ind og følger On The Spot Crew på Instagram. Der står en dude, der var taknemmelig for sin ur. Jeg er taknemmelig, fordi ham, der har taget siden, ikke er sur. Selvom vi går over, og det er fucking fed. Og det er varmt i dag, så jeg er taknemmelig for Nossesved. Ja, det er fint, det er det vildeste af skud ud til Wilhelm for at levere beastene. Og jo, det synes vi kommer ikke til at falde sammen. Nemoland, giv den lige op for jer fucking alle sammen! Woo! Mine damer og herrer, vi hedder On The Spot, og jeg vil gerne bare lige uddele en række af klapsalver til alle de her freestyle rapper. Det her, det er ikke bare mine kollegaer, det er også mine fucking bedste venner, og vi elsker at lave det her freestyle rap, og det kan vi kun gøre, fordi som jeg sagde i starten, det her show er en samtale. Så den første applaus, vi skal dele ud, er til det mest fantastiske publikum, jeg har optrådt for hele året. Nemoland, mine damer og herrer! Og lige så stor en klapsalve, synes jeg, vi skal give til hver enkelt af de her rapper. Min fucking main man, elektrikeren, en af mine bedste venner, MC Lillebror. Og ham der på scenen, der ligner allermest Tobias Rahim, I kan alle sammen godt se det. Lav noget larm for Hasi! Det kom, man. Det kom, ham der. Og den bedste faderfigur, jeg har haft i mit liv, skud ud til min mor og a cappella. Mine damer og herrer, giv mig sådan! Og den yngste og mest sultne i hele spillet, der har givet mig så meget blod på tanden, at man kan se det på hans hårfarve. Flammen! Den største veteran, vi har på scenen. Hvis man er lidt ældre end mig, kender man ham fra MC's Fight Night, hvor han allerede var en legende. Han er stadig en legende. Spacemayer! Og min største inspiration i freestyle rap overhovedet, min fucking partner in rhyme. Ham jeg elsker at høre allermest freestyle. Den sjoveste mand, jeg har set på en scene nogensinde. Conradi! Og ikke tage fejl af, at vi selvfølgelig også har en musikside. Det er intet, at det her vil virke. Kan vi alle sammen lige lave squat, så man endnu bedre på scenen kan se DJ Wilhelm! Og vi har også Scott On The Spot hold maskot, den plettede dalmatiner, vores kameramand, vores bartender, vores manager, Kasper Gravlund! Og Nemoland, inden vi går herfra i aften, så må vi selvfølgelig ikke glemme vores dirigent, vores forreste. Ja, jeg ved ikke, hvad fuck vi skal kalde dig, mand. Den rimende araber, mine damer og herrer, det er vores værd, Elias Bafia! Tusind tak, fordi I havde lyst til at være en del af det her show. Og jeg mener det, når jeg siger, det kan godt være, at vi er nogle suckers for det. Vi laver det her selv, vi finansierer alt det her selv, vi betaler for det selv. Og hvis I har lyst til bare at støtte os en lille smule, så kan I købe noget merch. Og hvis I ikke har nogen penge, så kan I bare følge os på sociale medier. Vi hedder On The What? On The What? On The What? On The Spot! Vi hedder On The Spot, mine damer og herrer. Tusind tak, fordi I måtte lave show for jer. I har været fantastiske. Og vi har faktisk desværre ikke taget merch med i dag. Men man kan skrive til os på vores Instagram-profil.